Hey guys, jeg nåede sgu ikke lige egentlig færdig, men ja, nu er jeg så tilbage. Se, nå, der er sgu også en træner her. Nå, der er sgu en. Jeg tror sgu egentlig bare lige på starter. Så kan der også lige komme af med 10 selvfølgelig. Bare. Nå. Mis. Mis igen, det der. Utroligt meget mis. Jeg kan godt lide. Ja, se, det misser den ikke på. Hak. Undskyld. Det må jeg lige undskylde det der. Nå, level 10. Sten, ja. Simpelthen ja. Jeg tror jeg når hen til ligaen. Altså gym ligaen. Og få nakket ham. Så er det med Alexander træner, så går jeg videre. Hvis det er. Men mange sagde lige den sidste klovn, hvor end så han er. Og jeg skulle lige tage at finde ud af. Men ja, lad os komme videre. Nå, vi skal have noget. Ej, jeg er lige Pokémon på mig. Super. Jeg ved, om man skal fange den. Nej, slet det. What the fuck? Jeg vil virkelig svært. Jeg er svært for det. Nu kan være den er herhen. Der var en skole lige også. Nå, lad os lige tage den. Jeg skulle ind og ringe på døren. Og skulle jeg sådan lidt hæs. Men nok om det. Lad os prøve at se, om det var nok. Jeg tror ikke rigtigt, der er flere. Jo. Hvad er det noget på? En skridttæller. Sejt. Der er en Pokémon. Nå, skal vi lige gå ned og lige få den lidt op. Så gå videre. Gå videre, ja. Prøv at gå ned. Nå, der er Tommy. Man har en Starly.
Jo, nu er det ikke så ringe. Skal jeg sgu egentlig ikke så meget. Wow. Jeg skader egentlig meget. Ja, jeg skal prøve at lægge sig. Jeg skal prøve at se, om den klarer den her. Nå, så den er hurtigst igen. Så prøv at tegne, så hvad der er bedst. Så jeg ikke tænder den her. Nå, lad os prøve at tegne. Og nu mister jeg noget af mit defend. Ja, det er godt, jeg er potions. Den tager det på en lang tid. 3 slag mere. Wow. Det var ikke godt egentlig. Det skal være så meget. Nu er det i hvert fald meget liv igen. What the fuck? Shit. But he can't kill my Turtle. No, I mean Jimboy. Så bruger han sgu hele tiden den der læge der. Det hjælper bare ikke. Jeg tænker lige, at jeg vil træne mig lidt mere. Ja, den tror jeg dør på et slag. Nej. Og nu skal han til at misse igen. De satans biduf. Ja, sgu da så dum, så dum. Så er den død. Level igen. Og så en super. Subats der, de er sgu egentlig lidt irriterende. Den er sådan ramt.
Pokéball. Jeg skal lige... Yeah. Hey, jeg igen. Jeg skippede lige der. Det er det, jeg kan sige. Jeg gør mit level og lidt nyt angreb. Så. Razor Leaf. Godt angreb, tror jeg. Nummer 6, det er vel nok Rock Smash. Rock Smash. Lad os tage det. Lad os prøve det. Altså, jeg har prøvet det nu. Det skal faktisk meget godt. Et slag. Brug for lidt liv. Og vi skal lige bruge for lige lidt liv, ja. More hobby. Det er jo bedre. Det er meget godt. Det er også fedt. Ja. Nu når vi i hvert fald til en ny by. Så bliver det ved med at miste, det er utroligt. Må jeg bruge det endnu en dag. Enten misser jeg den aldrig ved. Det er godt, der er angreb, der ikke misser. Sæt op! Et ny by. Det er i ny part. Håber I bliver rigtig eller at se med på næste. Ses.